drenge og piger, velkommen til den her video. Nu laver vi butterflip part 2. Så nu begynder vi synes, den var så sjov. Og det er de samme regler. Vi starter, og så når tiden er ved at løbe ud, så er det bare 3 streg igen. Så er vi vendt tilbage. Så starter vi. Jeg starter. Der var allerede en, så det kan flippe. Ej! Der er helt bot. Ja. Du skal lave en butterflip. Det er det, jeg prøver. Jeg er så bange for. Ja. Så langt. Men er det overhovedet muligt? Ja, det er det. Er det muligt for det her? På et håndklæde? Jeg er så tæt på. Min åbnede. Jeg tror, det handler om at have den tæt på jorden. Sådan her. Øj! Jeg kan lige tage rykke med kameraet. Øj! Vi er tæt på. Nej! Hvis jeg lander i capflip i dag, så bliver det mit første capflip ever. Så bliver det her mit 9. 9? Ja, jeg har lavet capflip. Kig kaliky, mand! Kaliky? Så kommer kyllinger lige nu. Hvorfor er der så vådt over min numse herovre? Ej. Det er vandfald! Du skal lukke den efter dit flaske. Det skal være den her. Kan man nok lige lukke? Okay, jeg tror bare, vi skal lande 3 i streg nu, inden vi plads. Jeg starter. Okay, vi starter. Ej, Ida, min den er ud til. Det var 1. 1. Det var ringe. Ui. Ej, hvad var det? 3 i streg, så vinder man. 1. Ej, hvad chancen? 1. 2. 3! Jeg lander nu. Jeg lander capflip op på din. Lav boldflip, så lav capflip. Lav boldflip. Okay. Lav boldflip, lav boldflip. Prøv. Ja, lav capflip. Og så skal jeg lave capflip herovre. Ej, Der er med mig ringe. du laver en nu. Bare Du skal lave boldflip sådan her. Hov. Gør det. Er I klar til lige at sidste capflip? Og så kan jeg. Oj, så er det mig, Det var ikke så godt. Nej, nu skal det bare kaste. Prøv at se her. Er I klar? Nu, det var alt. Og Tak vi for ses. i dag. Og jeg vandt. Hov, Vi der var ses. en. Der var noget. Jeg vandt. Vi ses. Vi ses. Hej, hej.